Kender du det? Du har strikket en strikkeprøve, og du skal strikke efter en opskrift, og du kan bare ikke få den her strikkeprøve her til at passe i højden. Går du op i pind, så bliver den for bred. Hvad så? Hvad gør man så? Det vil jeg vise dig i denne her video her. Så det vi gør med det samme, det er, at jeg vender videoen, og så viser jeg det letteste trick. Du bliver så glad. Det er så nemt. Så vi vender lige kameraet. Sådan der. Og så kommer du med herned, hvis jeg ellers lige kan skrue løs her. Sådan her. Vi har vores strikkeprøve her. Og jeg har jo gjort det, at her der har jeg strikket på pin 3. Det kan jeg se, for jeg har lavet 3 huller. Og heroppe der er strikket på pin 3 og en halv. Og ingen af stederne passer den i højden. Og den bliver bare kun bredere, når jeg går op i pin. Og lad os lige prøve at måle her, hvor meget vi har at gøre med. Lad os sige, at vi måler den øverste heroppe. Jeg sætter en pin i her, så jeg ved, hvor jeg måler fra. Og så lægger jeg mit centimetermål ud. Og jeg har jo ikke helt 10 cm, så lad os bare gøre den på 5 cm. Jeg har ikke strikket en ordentlig prøve, kan jeg se. Sådan her, så sætter jeg min pin i her. Sådan. Og så kan jeg tælle, hvor mange jeg har her imellem, hvor mange masker. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14 masker på 5 cm. Så lad os lige se, om jeg ikke kan få det til at fylde lidt mere. 14 masker. 5 cm. Jeg skubber lige den her ud af billedet. Nu kommer der det spændende her ind i billedet. Der kommer en lille skål vand. Og når jeg vasker uld, så kan jeg godt lide at bruge sådan et uldvaskemiddel, og det kan være et hvilken som helst. Jeg kan godt lide det her. Og jeg kommer bare en lille smule i her, for det er jo bare en lille strikkeprøve. Og jeg kommer det i mit låg, og så kører jeg bare låget ned i vandet, sådan der. Så det kører ud. Det her, det er sådan et uldvaskemiddel, der ikke skal skylles ud. Det kan jeg rigtig godt lide. Så kører jeg lige lidt rundt med hænderne for at blande det. Sådan der. Og jeg har jo bare lunken vand, sådan, så jeg kan have mine hænder i. Sådan der. Og så skal jeg have det godt blødet her. Godt blødet, det hedder det jo ikke. Skyllet godt igennem, sådan, så det er rigtig godt. Ikke bare sådan lige ned og dyb. Normalt så vil jeg lige lade det her ligge, og så vil jeg lave noget andet. Men jeg vil ikke lade det ligge i frygtelig lang tid, men sådan en 5-10 minutter, det har det godt af. Fordi det her det ikke skal skylles, så kan jeg bare lige nøjes med at klemme det. Sådan her. Jeg klemmer bare vandet rigtig godt ud. Jeg gør ikke andet, når jeg lige tager det op, og så klemmer jeg det. Sådan der. Og jeg begynder ikke at nulle helt vildt meget rundt med det. Jeg har det kun lige her inde i min hånd. Og klemmer ind, så der ikke rigtig kommer mere vand ud. Sådan der. Godt. Så stiller vi den her væk. Det er noget værre vandplaskeri i dag. Leia, hun ville elske det, hvis hun var hjemme. Sådan her. Det her, det er jo bare en af de teknikker, vi kommer til at arbejde med i min nye medlemsklub. Det er en 3-måneders medlemsklub for dig, der gerne vil blive en bedre strikker. Sådan her. Nu har jeg fundet min blogging-måtte frem. Og jeg har sådan nogle, jeg ved ikke engang, om jeg kan få dem ind i kameraet her. Jeg kan vise dem bagefter. Det er sådan nogle måtter, man kan købe i de fleste garnbutikker. Sådan der, eller online butikker. Og så har jeg sådan nogle uldkamme her. Dem kan jeg ikke leve for uden. Jeg bruger dem en taget mest, når jeg laver blondestrik. Men også nogle gange, når jeg lige har noget her, hvor det for eksempel ikke lige passer helt i højden. Se. Så sætter jeg dem i her. Og det er her, de her måtter her er gode i stedet for håndklæder. Ellers så bruger jeg jo bare normalvis et håndklæde, det ligger på. Sådan der. Godt. Nu kommer tricket. Se her. Hiver jeg lige en lille smule i det. Ikke for meget, bare lige lidt. Sådan der. Godt. Og så sætter jeg lige en kam mere her. Og vi havde jo 14 masker på 5 cm. Var det ikke sådan, det var? Det mener jeg. Sådan der. Godt. Nu ser vi lige, om vi ikke kan få noget mere. Og nu kommer noget af det en lille smule uden for billedet, fordi de her de er i vejen. Det håber jeg er okay. Jeg rykker dem faktisk lige lidt ned, tror jeg bare. Det er jo sagtens gør. Striktøj, det er jo længere. Sådan. Nu starter jeg med bare lige at sætte en
For det kan jo være, at vi skal hive lidt mere i det. Lad os prøve at se, om vi ikke kan få 16 masker på 5 cm. Og når jeg siger på 5 cm, så er det jo fordi, at jeg har strikket min prøve for kort til, at jeg kan måle 10 cm. Sådan der. Så siger vi lige 5. Den har vi her. Og så tæller vi lige en gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og vi vil gerne have 14, så den skal i hvert fald lige rykkes lidt mere. Up. Sådan der. Jeg trækker det simpelthen længere og længere. Nu fik jeg jo 6 cm med det samme antal masker, så det må være meget fint. Sådan her kan man trække længere og længere, men man skal huske på hele tiden, at man ligesom ikke trækker bredden. Jeg vil jo blive ved med at have det samme antal masker her, mellem de her to, når jeg ikke flytter dem. Så lad os bare sige, jeg kunne godt tænke mig, hvor langt kan jeg egentlig trække det her? Hvor meget kan jeg få det til at fylde? Uden at jeg trækker så meget i det, at det bliver ødelagt. Det må det heller ikke blive. Så jeg skal hele tiden også sørge for at trække lidt i bredden, samtidig med at jeg trækker lidt ned. Og det er derfor, jeg godt kan lide at have lidt mere i end en, og jeg godt kan lide at have kammene i stedet for nåle. Jeg skal nok skrive et navn på de her modder her. Når jeg logger af og er færdig med at være live, så linker jeg til dem her oven over videoen. Sådan der. Ser vi lige, før der målte den her 5 cm, så blev den op på 6. Og jeg kan faktisk få den, ja, jeg kan få den til at måle 6 cm, uden at jeg har reddet for meget i det. Og så skal det jo bare have lov til at ligge og tørre her. Så har jeg faktisk fået mit strik en hel centimeter længere i højden. Det synes jeg er ret fantastisk. Og også det her uldvaskemiddel her, som ikke skal skylles ud, det må jeg også gerne linke til. Det kan du tro, jeg rigtig gerne vil. Uldkammene her, de kommer jo i forskellige størrelser, så hvis jeg nu lige vil sørge for, at den ikke også ryger her, jeg vil gerne have, at den bliver i bredden. Og jeg ved jo godt, at når man er ude i det en hel sweater, så er det ikke sikkert, at man har lyst til at blokke med så mange. Der er rimelig mange i en æske, skal jeg skynde mig at sige. Men man kan også gøre det, at man kunne hænge den, sådan, I ved, så den hænger op på på tørrestativet for eksempel, eller tørresnoren. Hvis man lader strik hænge, og det hænger den her vej, skal jeg lige være sådan her, og det hænger sådan her, så sker der også noget med tyngdekraften. Så det kan man også prøve på med sin prøve, hvis man lader den hænge bare, og se om man ikke kan få strikkefastheden lidt længere, bare ved at lade den hænge. Man kan også gå, mens at strikket det tørrer, så kan man gå og gøre sådan her, hvor man hiver lidt i det, mens det tørrer, så går man hen sådan. Og det har man jo kun tid til, hvis det er weekend, eller hvis man arbejder hjemmefra, som jeg gør, så kan man gå og hive i det sådan hver 3-4 time. Så hiver man lige lidt i det og gør sådan her, mens det ligger fladt og tørrer på et klæde, for eksempel. Men på den her måde her, der kan man faktisk få sin strikkefasthed længere i højden, uden at der sker noget med bredden. Der sker noget med bredden, hvis du hiver og hiver og hiver og hiver. Det kan du se. Skal du ikke. Du skal sørge for, at du også har bredden samtidig med. Men helt op til 2 cm plejer jeg at kan få sådan en strikkeprøve længere ved at hive den her, uden at der sker det helt store i bredden. Sådan her. Så det var altså mit tip til, hvordan at du kan få din strikkefasthed længere i højden. I starten af ugen, der lavede jeg en video, hvor jeg viste, hvordan at man kan stramme sin vrang, så at strikkefastheden den bliver kortere. Den vil jeg også linke til, og i forgårs så lavede jeg en video, hvor jeg viste, hvordan man strammede sin vrang op, når man strikker rib, sådan så ens strikfasthed på ribben, den bliver smallere. Og det her, det var bare en lille brøkdel af det, vi kommer ind på i min strikkeklub om strikkefasthed. Og strikkefastheden, det er jo det første emne. Jeg gør lige det, at jeg stiller jer på plads igen og vender kameraet her, sådan så I kan se mig. Sådan der. Sådan her. Godt. Og strikkeklubben, den varer i 3 måneder og koster 225 kr. For alle 3 måneder. Og man får 6 kompendier, hvor det første, det jo handler om strikkefasthed. Men ellers så laver jeg faktisk de her undervisningskompendier ud fra mine kursisters ønsker om, hvad det de gerne vil blive bedre til. Og modderne her, det var de her. Jeg ved godt, det er spejlvendt. Det kan ikke gøres meget ved lige nu, men jeg skal nok linke til dem. Og der får man sådan en fin en her, det kan stå i, så de ikke fylder så meget, når man har dem.
Man kan også få de her måtter her. Der er nogen, der bruger legemåtter, hvis de har små børn, og de har haft de der legemåtter, så bruger de dem. Det er helt fint. Man kan bruge hvad som helst af de her måtter her. Man skal bare lige være sikker på, at de ikke smitter af. Eller går for meget stykker, når man stikker nåle i dem og sådan. Så. Men som sagt, min online klub, den lukker i aften kl. 20, der lukker jeg for tilmeldinger. Så der kan man ikke længere melde sig til. Er det forkert at tælle på vrangsiden i stedet for? Næh, det er det da ikke. Vibeke, synes du, det er lettere at tælle, din strikkefasthed på vrangsiden? Hvis du synes, det er lettere, så vil jeg bare blive ved med at gøre det, fordi man skal gøre det, der virker. Så jeg tæller den ikke på vrangsiden, men det kan man sagtens. Så jeg kan se her, der kan allerede se nogen, der har meldt sig i klubben. Det bliver rigtig, rigtig godt. Og det bliver sådan, at man hver uge, så får man en e-mail, og i e-mailen, der er der ud fra, hvad jeg kan se i gruppen, at der er problematikker med, så får man en række videoer, som jeg har lavet. Nogle af dem har jeg lavet, som der ligger på min YouTube-kanal, som alle de kan se. Og nogle af dem har jeg lavet helt særligt bare til klubbens medlemmer. Det er lidt forskelligt, fordi hvis jeg har lavet noget i forvejen, er der ingen grund til at lave det igen. Klubben, den kommer til at foregå i en lukket Facebook-gruppe her på Facebook. Så det er rigtig godt. Og i skrivende stund, der er vi omkring 80 medlemmer, men der er plads til flere endnu, og jeg lukker kl. 20 i aften, så det er ikke muligt længere at melde sig på. Er du en knalddygtig strikker, så er klubben ikke noget for dig. Klubben, den er for dig, der er sådan helt almindelig strikker. Du kan også være lidt ny i det, men ikke 100% nybegynder. Du måske ikke tænke, at jeg har aldrig prøvet at slå op til et stykke striktøj før, så er den ikke til dig. Men du har måske prøvet at strikke huer, og måske har du også strikket på strømper, eller en bluse, eller noget babystrik. Så er det helt sikkert noget for dig. Eller hvis du bare gerne vil blive bedre til at læse og forstå en opskrift, og få det her for eksempel med strikkefastheden til at passe i forhold til, hvad opskriften siger, så er klubben helt sikkert for dig. Og vi kommer til at snakke om, hvad kan man gøre. Der er rigtig mange, der har ønsker om, hvis jeg ligger lige mellem to størrelser i en bluse, hvad gør jeg så? Kan jeg gøre noget for at tilpasse? Det kan man nemlig. Det kommer vi også ind på, fordi det er et stort, stort ønske i gruppen. Så. Og det hele, det bliver jo på gruppens præmisser. Jeg går live hver 14 dage inde i Facebook-gruppen. Der går jeg live og svarer på spørgsmål, sådan en live Q&A hedder det, hvor kursisterne, de stiller spørgsmål. De kan også have stillet dem på forhånd, og så svarer jeg på dem, og der er jeg live i en times tid. Så det også bliver sådan lidt hyggeligt online fællesskab, lidt strikkeklub. Og det hedder jo også en strikkeklub eller medlemsside. Så det bliver sådan, at vi sidder der med vores striktøj og en god kop kaffe og sluder lidt, men også snakker om problematikker inden for strik, hvad man kan være stødt på. Så hvis du tænker, du kender nogen allerede nu, der godt kunne have brug for at være med i sådan en klub, eller tænker, det kunne være sjovt og hyggeligt, så må du endelig dele den her video her. Og jeg har jo linket til medlemsklubben ovenover videoen. Tusind tak for, at I så med, og nu vil jeg lade jer gå på weekend. Rigtig, rigtig god weekend og god fredag, og så håber jeg, at I har fået mod på at arbejde med strikkefastheden. Vi ses måske i klubben. Det håber jeg, vi gør. Hej, hej.